mand. Og gør det med sagt. Jeg dør, mand. Det er så Bangskov, der har... Det kunne bare lige mærke, bare ikke klar. Spildt kakao i sin ekstern. Ja, og det var så... Og sin mus og sin dej og sådan lidt forskelligt. Det var så den, der var skyld i det. Det kunne bare lige mærke, der var helt vådt dernede, mand. Det ser man også Ja, godt. det ser man også godt. Det bliver fandme Han også. prøver Bangskov, så... Jeg ved ikke, hvad han prøver på, men han prøver Det til. er mig! Hvad er det for en? Det er mine det. Den er jo ikke dyr sådan en. Nej, det koster bare 1800 kroner. Det er også noget lort. Det er så Michael, der står og smiler hans ting til. Ja, men jeg har da lige lånt om et håndklæde, så han skal lukke røven. Og så har jeg spændt fandme. Hvad er der mere? Hey! Og han spiller spil. Det skal jo så godt, at kakao næste gang. Det er bare ulækkert. Bare myre og alt muligt. Sådan! Husk, tog kommer. Toget kommer. Prøv at stå sammen nu. Ja, men så siger vi tak. Hvor er det ikke? Skal der ikke kakao med?